Når jeg ikke er på arbejde, så bruger jeg det mest af min tid på motorsport. Jeg kan jo overføre meget af det til mit arbejde i kraft af, at det er også situationer, der kræver en dedikeret og en 100% indsats. Jeg ved, hvad de små marginaler kan gøre en forskel. Hos CGI arbejder jeg som konsulent. Jeg arbejder med produktstammedata, primært for produktionsvirksomheder, der producerer en eller anden form for nogle produkter, der kan variere fra den ene ordre til den anden. Det er det produkt, som vi har, der hedder EasyGrader, som er et produktkonfigurationsmodul, som vi nu har lanceret til Dynamics 365. Så vi er oppe på den nyeste platform. Vi bruger den nyeste teknologi inden for .NET. Noget af det gode ved at arbejde ved CGI, det er, at jeg oplever, at der er stor tillid til det, jeg laver. For man kan sige frihed under ansvar. Man skal selvfølgelig levere nogle resultater, men gør man det, så får man også nogle store frihedsgrader med. En anden god ting ved CGI, det er, at vi er gode til at tage unge, nye kandidater ind, give dem et uddannelsesprogram. Det giver et meget frisk indspark til vores hverdag, og det giver, at de kommer med noget frisk teoretisk viden, og så kan jeg så bytte lidt med lidt praktisk erfaring. Altså en god dag på arbejde for mig, det er jo når, at der kommer en kunde med et eller andet komplekst problem, måske endda et problemstilling, de ikke rigtig kan se sig ud af, og så man kan finde en løsning. Jeg har været i CGI i rigtig mange år, og en årsag til det er jo, at jeg har været heldig at arbejde med det, jeg gerne vil, og vi har det bedste produkt i verden, og det kan jeg ikke få andre steder.